dagens motor. Smørcentral her. Olieproberne går op gennem glycerin, så kan man se, om olien kommer ud til de enkelte smørpunkter. Den rocker noget. Det må være en lille skibsmotor. Hvor mange hestekræfter har den? Den har 7-8 heste. Hvor lang tid siden er den blev restaureret? Det er nok 5 år siden cirka, ja. Er det dig, der har gjort det? Ja, det er mig, der restaurerer den, ja. Hvad har du gjort ved den? Jamen, der er blevet støbt et nyt plejelej til hende. Og så alle topstykkesbolter, så når det er blevet brugt ud, de var rustet fast i topstykket. Og så er blevet svejst revner i cylinderen hele vejen rundt. Hvad siger du? Der er blevet svejst revner i cylinderen hele vejen rundt. Den har været frostspring. Okay. Her før, så. Ja. Så er blevet lavet en ny lydbot på den. Men er det ikke svært at svejse i spændgeren, eller hvad? Det gik egentlig rimelig nemt. Jeg har prøvet nogle gange før efterhånden, okay. Så. Hvad er nøgletallene på den? Hvor mange heste og årgang og sådan noget? Den er fra 62. 1962, og så 7-8 heste. Hvor mange motornummer, det står inde på den. Hvor mange er der bygget, monstro? Der er knæven bygget mange af de lille skane, men det er begrænset, der er tilbage af den. Men det er simpelthen en skibsmotor? Det er en skibsmotor, ja, eller en den jolle. Den jolle? Ja. Tak skal du have. En skibsmotor til en jolle. Og den har været frostsprængt, og det vil sige, at han har været i gang med at svejse i støbejern. Og som man siger, han har prøvet det før. Det er ellers ikke nogen let sag. Udstiller på til Motortræffe Dansk Motormaskinsamling 29. april 2017.